så. Kan ikke dreje den store der? Så må jeg ikke dreje den der. Gør den ikke det? Det gør jeg så. Altså, jeg ved det jo ikke. Jeg blev helt vildt imponeret over, at der var ting, der kørte før. Nå, du bevæger sig lidt. Ah, det går bare langsomt. Det er selvfølgelig fordi, der skal vi ikke lave et ordentligt ryk. Nej.